Det er det Kaiba. Han er ved at kaste op over tysk mælk med en fedtprocent på 1,8. Og selvom det har stået i køleskab i 4 timer, så er det bare ikke koldt. Fløde kan bare ikke blive koldt. Det er en flot nakke, du har. Mit hår. Kaiba-hår. No. Det er det, der er mest Kaiba på mig lige nu. Okay. Så Kaiba går baglæns rundt i køkkenet hele tiden. Vi skal faktisk være lidt stille. Det her, det er Pegasus og Kaiba laver mad. Vi skal lave... Jeg har kun hår. Champignonsauce. Så har vi nogle thai jasminris. Og så over i køleskabet, der har vi noget kød, som hedder koteletter. Det ligger herinde. Dejlige tyske koteletter. Se, hvad de har kostet. Og røg ned af bukserne. Men det var heldigvis ikke mine bukser. Eller vent jo, for det var mig, der betalte. Sådan der. Så har vi faktisk også henne i fryseren, fordi Kaiba, han er nemlig vildt god til at broccoli. Henne i fryseren, der har vi Ben & Jerry's. Med broccoli. Og så har vi svampe til sovsen. Kom, den skal der er ikke nok i den. Vi har ikke noget målebær, så det her, det er vores målebær. Det er en elkedel. Men det er fordi, ellers smager det af kaffe. Så jeg ved ikke, hvor jeg skal sætte os henne. Og du har flipperboard. Nej, ikke helt. Jo, du har hele vejen rundt flipperboard-skærm. Bare sådan, at du ser sig op. Det kan man ikke. Vi er for tykke. Vi kan stille på kaffe. Åh ja. Ups. Det er så... Gashøen. Gasaklimage. Du skal have Pegasus hår. Vi har ikke rigtig farvet. Jeg har ikke til Pegasus og noget brugt hår. Efter han næste sit millennium var ej, så det blev brugt. Jeg blev lidt mere fashionable. Jeg var træt af, at folk kaldte mig en gammel mand. Så nu finder man en pande. Så nu er det brugt hår. Ja, nu har jeg fået rødt brugt hår. Men Kaiba har rødt hår. Jeg tror, at Kaiba har på ryghår. What you say? Ej, er det de største pander, vi har? Prøv at se. Det er pande. Det er så de findes ikke større. Det går lidt sjovt i størrelsen på min mandlige chest. Ej, kan du tage mig så højt? Det var sådan, at sætte mit hår sådan. I am so sorry. Now I'm gonna put this one down. I'm sad now. Er den ikke lidt større end den der? Pegasus Jeg vil godt have en lidt større for den der. Det er ikke din ninja hook. Jamen er død, fordi Pegasus lavede en ninja hook på mig. Det er sjovt, fordi det er altid ubevidst, jeg prøver at slå ihjel. Det er lidt vildt. Det er så afsat. Så vi bruger den her til ris i stedet for. Det er lang god ris. Den er lang og god. Ja. Lang god. Lang. Der er også målebær herinde. Hvor er det sejt. Prøv at se. Se, der er målebær indeni. Det kan du ikke se. Kom lige her ved lyset. Se det. Der er målebær i. Man kan se. Jo, man kan. Ja, der er målebær i. Hvis du ikke kan have gryden, bare så har jeg lang god ris på hovedet. Det var lang god. Det var ikke min. Nu vækker vi under broen. Shit. They're showing off his man chest. Nej! Hvor sjovt! Stod bare bilder under min røv, altså. Hvor er det uschammerende. Det er nok snart mig, der Den er blå. Ja, det er fordi Sandra, hun er gået ud for at spise mad. Og she-mailen er væk. Ja, she-mailen er væk. How sad. Nu kommer der en nøgen joke, ikke lidt ud af fanget. Nej, det var lige før jeg fik en joke i røv. Nej, det var tæt på. Sorry,
Det var lige før. Shizzle fik den ikke helt. Men jeg ved 5 minutter før, så jeg ikke har klar til det. Sådan, ja, vi er faktisk så heldige, at vi har Jaden med på rådet. Jaden giver sgu råd ved ham. Jeg kan ikke se Jaden. Jaden vil ikke være med. Han er censureret. Der. Nu kan vi se ham. Hej. Det går nok. Det kan vi se. Fuck. Vi har Jaden med på råd. Fordi Jaden ved, hvordan man laver mad, apparently. Det er første gang, jeg hører det godt nok, men... Vi skal bruge lidt af vand. Hvor er det henne? Men hey. Der. Det er ikke ret meget. Det er sgu da røve lidt vand. Hvad vil du kan? Er der målebær i den her også? Hvor er det sejt. Det er godt nok ret småt. Og jeg tror godt, jeg kan læse det. Hej. Hej, hvem siger hej? Det gør Sandra, tror jeg. Hej, Sandra. Vi snakker vel ikke med andre, men det vi kan få Jaden på Skype. Og så ødelægger vi din søster. Det er ikke Skype. Du kan bare putte iPlugs. Earplugs. Det er fordi, det kommer fra en iJungle. Med rækkekontakterne, der har iPads. Har du ikke en iPad? Ja. Har du en iPad? Har du en iPatch? Så nu vil det Har du en Skype? Har du en Skype? Har du en os? Det er rigtigt, at vi skal bare blande det. Ja. Med 225 ml vand, ikke? Fedt bare. Du har lavet 0 mand rundt. En kvart. Det er ikke ret meget. En kvart koldt vand, det er cirka... Hvor var det nu den halve var? Ej, jeg kan ikke se en skid i den her knude af mit hår. Du ligger nede i vasken. Charmerende. Det er okay, jeg skal ikke have i morgen. It's time for my vagina bath. Kan jeg godt ikke, så skal jeg bare sammen i morgen. Og det vil jeg altså gerne. Det kunne være lidt hyggeligt. Det er lidt frækt. Hvor er det 35 henne? Så en kvart. Det er halvt op til 35, min ven. Vi kan ikke længere se 35. Er det der? John Deere. John Deere. Og det er halvt op til 35. Hvor er den henne? Den er sådan noget, den bliver der. Ja, det må være okay. Det bliver ellers bliver det bare en lidt tynd sovs. Det er også okay. Så er vi ikke lige så tykke. No book about don't call people now. Damn it. Nøgen mand. Der er en nøgen mand, eller sådan. Du har der kommet med mad. Interessant. Ej, du står og kalder mig, du er sådan. Nu sagde du med brud. Du er på YouTube, ja! Tillykke, din Facebook-account er på YouTube, fejl. Og så skulle der bruges en liter her. Lige så op til en streg. Hvor er den nu henne? Så hvis en streg, det forsvinder lige så snart, vi fjerner grunden. Og du kan se det ikke godt. Vi ved. Ja, sådan nu behøver nu har du ikke mere. Ja, nu er det ikke nødvendigt mere. Hvorfor? Nu kommer lidt lidt selv. Og så kommer vi igen. Hvad så? Risene, de skal jo koge i 12 minutter, så skal de trække 12 minutter. Ja. Det skal jeg gøre først, fordi... Ja, nej, det er jo sådan en minut. Ja. Ting, så de skal ret hurtigt stege. Jeg ved ikke, at der er nogen folk, der siger, at vandet skal koge, før man kommer risene i. Det skal det ikke. Det skal det altså ikke. Det er noget fint, sådan en hornlygt. Har du en hornlygt? Ja, det var en hornlygt. Du fiser i gang imellem. Det er det omvendt af en flashlight, en sticklight. Jaden er lidt clueless. Så hvis det går galt, så er det din skyld. What? In the butt. Det skal vi høre. Ja. Fordi det er totalt cooking music. Cooking music. Cooking music. Killing music. No cooking music. Cooking monster. Sådan der. Næskler. Tillykke. En smart genlugt.
Og så noget salt. Jeg ved, der er noget herovre, eller det er kun sukker. Nej, det er salt her. Og hvor smart, det kommer lige i praktiske poser. Hvad er det? Jeg elsker bare halvdelen af videoen, der ser mig ikke. Nej. Yes! Er det den nøgne her? Du har styr på dem, der er. Hvad er det? Du skal bare i en æske, eller så udenpå. Kan de ikke godt komme i præsidentskål? Det kan de godt. Og det er æske. Nej, det er ikke det der. Hvis nu I tænker, hvad det er, vi laver, så herovre, der har vi hældt ris ned i. Og som I måske... Så I måske kunne høre, så der er sådan noget fis. Vandet, det skal ikke koge, før man kommer risen i. Risen skal ind med det samme. Sammen med salt. Der havde vi lige sådan en smart lille bøtte. Sådan en pose-ting. Så nu har jeg skruet op. Og så sætter jeg låg på. Så det kan få lov til at stå og koge. Og så skal det koge, og ris, det skal nemlig koge under låg. Og så skal det koge i 12 minutter, og så skal det bagefter stå og trække i 12 minutter. Så risene når suge alt væsken til sig og bliver rigtig lækre, ellers så bliver de underlige og våde og sådan noget. Og herovre, der kan man ikke se det, der er vand i til sovs. Vores champignonsovs med ekstra champignoner i. Og så vil jeg broccoli til os. Så nu vil jeg gå i gang med at røre det der sovs op, så de frosne champignoner kan nå at smelte i sovsen, mens risen står og passer sig selv. Og så har vi vores minutbøffer herovre, som bare skulle steges hurtigt, og vi har ikke noget at stege dem i. Så det bliver tørstegning, medmindre vi steger vidumol og skid. Og så tror jeg ikke, det smager godt. Det smager lidt af citrus. Tetris. Nej, det smager lidt af citrus. Tetris. Jeg gider så ikke have hår foran øjet hele tiden. Det er irriterende, når man er mad, og så... Overhovedet ikke, så er det læsigt. Men i det mindste, altså jeg kunne også bare lave en flætning over i siden, ikke? Men det er også bare sådan... Kan jeg lave en flætning på dig? Yay! Jeg ved godt, hvad det ligner. Han fletter bare i mit hår. It makes the food taste yummy, but my tummy hurts so much. I put in some ingredients, but keep the rest for me. I'm not just disobedient. I'm careful, can't you see? Hvad er det, du laver? Jeg prøver at sidste, jeg vil sige. Skal jeg flette det selv? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg vinker til. Strange outside the window. I got to keep on moving. Hvad er det, jeg tænker på? Nå ja. Okay! Lummer. Hvad vil hoppe ud af skærmen? Dine boobies. Nej, det er man chest. Så vil jeg godt rykke den her væk. Sparta. Nej, vi tænker lidt. Den der læstor. Men jeg ved ikke, hvad det er. Ellers vil jeg bare tage en dyb tallerken med. Ja. Jeg tænker bare, vi skal jo ikke have alle champignoner i. Vi har også en sovs, hvis det er. Jeg tænker, vi bare tage halvdelen, og så kan jeg lægge den i fryseren igen. Det her, det er så vores svampe. Det dufter godt til mig. Ja, det dufter helt godt. Det er ikke så...
Joey, så der mad. Joey, der er mad. Ja, Joey kan eat. Hvad skal du, Joey? Ikke Joey. Se, Joey. Nu er der mad. Og den kan godt glad for at se. Ej, vi skal spise dem. Det skal putte i vores mad. Rustin. Ej, den... Undskyld, jeg ved ikke, hvem der gjorde det. Det gæt. Hvem det var, der gjorde det. Det kunne også have været mig. Ingen der til noget. Jeg kan godt lide, du står. Slet ikke tænke over kameraet, står du og filmer Joey står lige og har en dårlig hårdag foran kameraet. Det er lang tid siden, jeg er blevet klippet, kan jeg nok se. Det er fordi, at hundefrisøren har ikke tid. Og Moke bare tør ikke klippe ham mere. Det skal du skulle blande sammen med det kolde vand. Jeg har fundet noget ud af noget med uge 7. Jeg har ikke ferie. Jeg kan ikke få fridag. Jeg har ikke ferie, og kan ikke få fridag. Og jeg går på skole, så jeg ved ingenting. Altså hvis jeg er i praktik, kan jeg nok ikke få fri i uge 7. Der kommer mange mennesker. Men hvis ikke I lavede sådan nogle ting med mig. Jamen, jeg har ikke hørt noget om uge 7. Jeg har ikke blevet spurgt om noget. Jeg ved bare, jeg kan ikke uge 7, fordi jeg går på skole, som jeg... Nå, okay, du kommer lidt til mig. Nå. Det er bare det her, jeg mangler at stå med. Yeah. And I can swirl myself some wine. Even though I don't drink it. Hvor er piskeriset? Hvad er det? Det er en piskeris. Det er en happy ball på en snor, altså. Jeg kan jo ikke sidde og gå over i det lyder, man kan se på videoen. Jeg må ikke kan høre. Forsvandt Joey. Hvad er det? Okay, så det bliver fredag til søndagsbørn. Det bliver fra fredag til søndagsbørn. Ja. Det skal jeg godt se. Det går lidt lettere, okay? Jeg er stadig en del af stingalderen. Skal jeg hjælpe dig? Nej, det er bare for sjovt, at man kan gøre sådan her. Prøv at se, hvordan den ser ud, altså. Nu kommer jeg de frosne svampe i. Det er godt. Det tog jeg sammen i, så bliver det altså puff, siger hun så bare så. Nej, nu kan det slet ikke være i gryden. Du kan godt ikke bruge hele pakken. Please rest. Nu kan jeg slet ikke finde ud af det her, den der gryde-ting mere. Nej, hold op med at spise på svampe. Det er altså hellere bare røre med en... Nu kan jeg komme an på, hvis alle kan være hjemme selv, hvis man ser væk. Jeg kommer hjem. Du tør ikke efterlade hende lidt. Du er ikke helt sikker på, om du kan være selv. Jeg har en Playstation, der er en Wii. Du gider da ikke spille på noget, der lyserødt. Det er der jo ikke nogen, der gider. Oh no, I did. That's what bitch you said. Oh no, I did. Jo, jeg er til Cloud. Nej, hun har fundet en af vores videoer på J-pop. Ej. Nej, se hvad jeg har. Nej. Så ved du, hvad du kan forvente af vores køkkenvideo. Køkkenvideo. Ja, vi er ved at lave... Pegasus og Kuiper laver mad. Det er 2 år. Joey, det er det brown. Det kan Kuiper også, for jeg elsker det. Kuiper sidder over i vindueskarmen. Du kan have det af på en sikker røv. Både vores alene tid og vores køkkenvideo egentlig. I was doing the chicken.
Joey, kom lige her. Random kyster over klar. Det er nummer 2. Jeg skal over bare. Det er mit spil. Så er der kun gået lov, altså. Hej. Okay, hvor er det? Nå, ris. Ej, det bliver lige lidt... Det er svimmel, det her. Jeg tager den lige lidt med ro herovre og rejse lampene. Ej, det værste er, at den der på Amber Zero, der er den der chocolate ring sang, hvor der bare med i en video af piger, der skider. Har faktisk set, jeg want to conversions. I feel famous now. Yeah, you feel famous now. I do. I speed up version. Jeg har aldrig haft det, siger jeg. Jeg synes måske, at de fleste ved faktisk godt, hvad det er. De fleste er sådan, pis, kan vi gøre den anden vej. Du er bare roll. Grunden til, at det altid er så topt omkring os, det er fordi folk, de går. De har pis. Jeg er lidt ned for den der sov, så den bare kan stå og varme de der svampe, det er så stille og roligt. Er den overhovedet varm? Ja, okay, det er den. Man kan stege det fra mælk. I just asked you a serious question. Jeg spurgte, tror du, man kan stege bøffer i mælk? Det kan jeg vel godt. Fordi jeg tænker, jeg har bare ikke lyst til at stege den dej, ikke noget. Nej, jeg tænker, de sætter sig så fast. Enten så bliver de vildt tørre, og så dør de bare. Og så dør gryden eller panden også. Ja. Hvorfor er der ikke olie på? Jo, så må vi den spille. Så har du ikke set dig som natten. Nå. Ja, det er også tisse også. Jeg synes natten. Det er til at blive aktiv. Natdyr. Der var lige sådan, hvad der må være, så vil jeg gerne se, hvad der er udenfor. Tror du ikke, at man kan det? Jo. Nej. Det er også lige så fedt, altså. Ja. Altså, jeg vil hellere stege den i mælk, end Philadelphia. In real life? Nej, på YouTube, ja. Du skal opleve det in real life. Ja. Koger nu, ris. Ja, risene koger. Jeg henter det med telefonen. Nej, jamen, jeg ser jer. 3 timer.
Ja, jeg rundt på, jeg har set det koger, slap nu af. Tricket, når man koger ris, er at skrue op på høj varme, så de koger. Og så skruer man stille en takt ned ad gangen. Hvis du skruer helt ned på 2 ris, så bliver man koge. Man skruer ned lige så stille, og man skal ikke være bange for, at det koger over. Hvis man bare holder øje med det, så sker der ikke noget. Det lover jeg. Og alle var findes. Alle var også noget stiv. En vores flok. That's the dance cat. Look at the cat. And that's. Ja, vores position er helt mange. Ja, We're talking Steve player 1, player 2, player 3, player 4. Det er jeg også. 1, 2, 3, 4. Jeg kan godt lide den flade eller små. Kæmpe man-chest. Jeg købte man-chest. Jeg er faktisk grey. Alle de andre har man-chest. Jeg holder lige så stille øjne med risen. Og skruer lige så stille ned. Og husk at røre svampene. Det var en blanding af champignon og svamp. Det var lidt underligt. Står du også spiller? Slap tilbage. Hot sauce. Det vil jeg da stille med det. Jo. Jeg har kun én, så. Altså, jeg har... Så holder jeg øje med risen. Friday, went down on Friday. Friday. Partying. I don't know why I'm singing on that song. Vent lidt. Jamen, det er fordi, man plejer at komme smør i også. Det gør min mor ikke. Nej, men det skal, nogle af de der opskrifter, der skal smør i. Jeg kan ikke have, at jeg skal bruge låg til sovsen. Punch. Ej.